Ja, er det? Jamen, tid er gået, som det skal. Nej, hvor er det bare fint at se sådan noget der. Det er sådan noget, min mand han laver det. Ja, men kan han ikke? Ja, så får han altså lige Carlo lidt. Tror du ikke, han kan træne ham lidt? Tror du, at Carlo han vil acceptere en ny fædre? Ja, det har han ingen problemer med. Men jeg har fundet ud af, at på dit arbejde, der er der altså kun mor. Jamen, det er kun mor, der tæller. Ja. Det er det. Men når det gælder sådan noget arbejde der, så tror jeg simpelthen, det kunne han godt. Det tror jeg. Fordi jeg vil jo gerne, han kan de der normale basale ting, men jeg har bare ikke, jeg har ikke frivilligt til at lære ham mere, og det er faktisk lidt ærgerligt, fordi jeg tror helt sikkert, at han godt kunne lide. Han er ikke dum. Nej, og det var det. Det skal jo være kigget. Ja. Så sidder meget og så på mad. Sidste år var det jo mange år. Den rigtig lidt tungere. Aflægning. 3 baner. På samme bane. Spring. Som